Så skinner solen igen. Så kommer varmen igen nu. Klokken er ved at være halv tolv. Halv tolv, jeg er ikke færdig søvn endnu. Jeg er stadig på nummer 5. Så er der 24, der, så jeg tror ikke, jeg kan se på 2 dage. Så skal jeg se 10, 12 eller sådan om dagen. Så skal jeg ikke lave andet jo de næste mange dage. Men jeg kan godt tænke mig at få det set færdigt, fordi jeg vil gerne se noget andet på Netflix end Star Trek, fordi jeg har set det 2 år og mange måneder. Så jeg tænker mig lige at få mig en tår vand, og lige tror jeg har noget mere af det der toastbrød. Det er gode der. Så lad os lave sådan en klap sammen med. Med noget pølse og remoulade. Jeg skal også lige gennem remoulade, tænkte jeg om pomfritter, men det kan jeg lave. Jeg laver pomfritter i aften jo. Nå, der er så 3 stykker brød. Nå, så lad os spise den sidste også. Jeg bruger meget den her, men det er fordi meget af remouladen sidder fast inde i. Man kan ikke få det sidste ud. Jo, så skal jeg gøre, så plejer jeg at gøre ikke noget. Jeg plejer at skære toppen af sådan her. Så kan man grave det sidste ud. Kan man grave det ud af. Kan man lave pomfritter i aften, kan man godt. Altså, jeg skal jo ikke noget. Jeg er jo på førtidspension. Jeg skal jo bare hygge mig. Og forsøge at hygge mig. Men altså, jeg er computergamer også, så hvis jeg har haft en computer, jeg kunne jo spille nogle spil på, eller flysimulator eller noget andet, så vil jeg altså hellere lave det end at sidde klog. Star Trek. Eller bare så ligger klog på Netflix. Eller også prøve at spille noget. Det gør jeg lidt af hver. Jeg kan ikke både ikke sidde og spille computerspil 100 timer om måneden. Så er det jo ikke sikkert, man har lyst til at spille om formiddagen, men lige vågen. Så jeg uploader senere, og lige lave en video senere. Jeg skal skære den lidt over den her. Bare hygge mig, at regningen bliver betalt og sådan noget. Så der er ikke noget, panik om alle mulige regninger, der ikke er betalt. Der er også penge til regninger næste morgen. Der er så cirka lidt over 4.000 tilbage. Det er fint nok. Til at starte med. Så er der ikke nok penge, så jeg kan spare en masse op, men nu så gør jeg den alligevel. Jeg tænkte måske, hvis der er nogle 4.300 tilbage måske næste måned. Jeg tænkte på måske at gemme med 3.000. Jeg skal have købt en computer for 6-7.000 på tidspunkt, så bliver der ikke noget at spare 1.000 kroner op om morgenen. Det er så nok min frokostaktus.
Så er du 25 nu. Det er det samme som morgen med sort og sukker. Altså. Nu skal vi lade vandet. Det skal være koldt vand, og putter ikke varmt vand i. Nu spiser jeg, så jeg går i seng igen, så vil jeg uploade om 10 eller 2. Jeg vil ikke uploade 2 videoer i timen. Kan jeg gå op, men det gider jeg ikke i dag. Jeg har uploadet video siden klokken 5 i morgen, så er det sagt.